happening right now. Abu, må jeg gerne lige spørge, er det der månen eller solen? Det er solen. Kom nu lidt op. Ibrahim Leibe, er det England? Danmark. Det er gulden dernede. Det er Japan. Det bliver krab. Det er godt. Tror du, det kan også bare kigge, hvis du bliver blind af det? Alting er ikke sjovt. Når de siger det, så er det på en gang. Sekscent er helt ude af Martins hænd. Hans valg er forsikring. Det er til gengæld helt i hans hand. Hvis Gavmik står klar til pligt, du får altid personsvar inden for 2 minutter. Og svar på din skade inden for 2 hverdage. Det er herovre. Vi går nemlig op i gode dækninger til gavmilde priser, og det mærker vores kunder. Gå ind på gavmilde.dk og se om du kan spare. Der er biler, der flytter dig. Og så er der biler, der bevæger dig. For den bedste vej hjem er ikke altid den korteste. Ny opdateret Cupra Born. Skabt til at vække følelser. For under 250.000 kroner. Kig forbi din Cupra-forhandler. Jeg skabte dig for at rengøre og forfriske vores toilet. Rent. Frisk. Men der er en bedre Bref-måde. Bref Power Active. Hver skyld aktiverer dets kraft til at holde dit toilet rent og frisk 24/7. Det er et must-have. Prøv Bref Power Active. Hos Nordlys får du Danmarks bedste mobilnetværk. Der har de gået bag. I 2026. Derfor arbejder vi hele tiden på at sikre dig og hele Danmark den bedste oplevelse på vores mobilnetværk. Så kan du nemt være sammen med dem, du har lyst til. Også selvom I er langt fra hinanden. Så fremtiden er Nordlys. England to watch win. Derfor får du lige nu 2 briller til 1 brilles pris, når du køber briller med styrke hos Profiloptik. Bestil tid på profiloptik.dk. Hos Eurojackpot kan du nu vinde 108 millioner. Så kan du drømme større. Spil med i Lotto-appen eller i din butik. Eurojackpot. Drøm større. Få et frisk tilbud på Nyt Køkken. Book et gratis og uforpligtende møde og spar lige nu 47% på Sensoserien. Hvor det går køkken. Jeg har råd til. Maçadın. Trafikningen var den idé. En far i København forsøger at råbe politikerne op. Han er træt af, at københavnske forældre skal betale vuggestuetakst, selv når børnene er flyttet op i børnehaven, som burde være billigere. Jeg mener, at politikerne simpelthen skal fjerne de her ekstra betaling for en service, vi ikke får. Et gymnasium i Frederikssund har nu indført skolebus for eleverne, der ikke skole på Movias. Og så holder vi skarpt øje med solen her til aften, Stine. Hvad er status på solformørkelsen lige nu? Solformørkelsen er godt i gang. Også Men länge ska du? Nej, om jag inte går ner i dagen. Oj, och fisketautan. Bombetulipan det prøver stadig folk og Japan. Vi kommer til at stoppe igen til 140 år. Gule farver pludselig er dukket op alle vegne. Hegn, lygtepæle, cykelskuer og meget andet er overmalet i gule og blå farver. Og selvom bagmændene er ukendte, så er både kommunen og borgerne ret sikre på, at det er fodboldfans, der står bag. Omfanget er det største, vi nogensinde har set før herude i hvert fald. Det kunne godt have noget med Brøndby at gøre. Altså, det kunne man godt forestille sig. Der er nogle klisterværker og sådan noget, hvor der står Brøndby på. Jeg synes, det er fint med lidt farve nu. At der er noget nogenlunde konsekvent. Det synes jeg er fint.